Hvis du går rundt og føler deg alene og savner en som du kan holde av, så har jeg funnet kuren, vil jeg mene. Det er derfor jeg er lykkelig i dag. Så tænd din computer, gå på internettet straks. Der kan du finde dig et kæreste, der er nok alle slags. Din drøm kan blive til virkelighed, hvis blot du har tålmodighed. Log på Log.dk. Sin.